øvelsen, der hedder plads. Hvad er nu det for noget? Ja, plads, det er jo mange forskellige definitioner. Den her træning, vi laver, som I er en del af, som I også laver i det her, der er plads ved vores venstre side. Plads er altså ikke, at den skal sidde. Plads er ikke at hænge heroppe hos mig. Plads er, og det har hun ikke trænet, vi har ikke trænet plads. Men det kan godt vise jer, hvordan jeg egentlig gør. Sådan så det er, at vi egentlig siger, plads, det betyder, nu viser jeg det sådan, så hunden kommer hen og sætter sig ved siden af mig. Og så kan man tro, at det er en plads, at hunden siger, hey, det er plads. Det er det ikke, fordi der laver vi sit og sit og sit og sit og sit og sit. Plads er at være ved min side eller din, uanset hvilket tempo du er i. Uanset om du går, eller du løber, eller du går baglæns, eller at du står stille. Så er plads ved siden af os.